Hej YouTube, Asbjørn her. I dag vil jeg vise jer en wipeout map. Ja. Der viser den til tiden. Jeg trykker lige på den der. Står der. Så står der 000. Ja. Skal vi prøve en gang? Jeg skal lige have et par æbler. Nå, prøv lige at starte tiden. Se hvad der sker. Nej! Prøv lige igen. Okay, 000. Okay. Sådan. Op. Nej. Det vil sige, at vi tager 2 forsøg. Det der. Nej. Det er sådan lækker. Okay, nu skal jeg klare. Derovre. Nej. Nå, så går jeg op. Nej. Et forsøg, så går jeg videre. Et forsøg mere. Så går jeg videre. Fuck, den ser svær ud. Ej, pis. Her bagefter, så tror jeg lige, vi prøver at... Så tror jeg prøver at gå i banen igennem, så... bare sådan gå igennem lige meget, om jeg kommer ned, så går jeg videre med det samme. Pis. Nu går jeg altså op. Den her, den skal jeg altså klare. Og nu til boldene. Hvorfor står den på 8? Pis. Ej, der går jeg bare videre med det samme. Det der, det er så ret nemt.
bakke. Det der, det gælder bare godt på et rigtigt tidspunkt. Det der var det rigtige tidspunkt. Nej, pis. Jeg havde noget lækker. Jeg går bare videre. Færdig! Stadigvæk på det. Meget et alternativ med sådan et vandfald lige der. Dø. Dø. Det er din skyld hele. Nå. Så fik jeg ikke noget at kunne sætte på den tavle. Pis. Okay. Som sagt, nu vil jeg prøve at bare gå igennem den. Uden at prøve den flere omgange. 1, 2, 3 nu. Sådan. Hurtigt videre. Ej, pis. Nej. Det der, det gik bedre sidste gang. Pis. Nej. Altså, jeg hopper ikke bare ud over med vilje. Pis. Ej, hvordan kan det være? Det skal være, fordi jeg skynder mig så meget. Nej. Hvorfor står der en gris deroppe i luften? Det er mærkeligt. Nej, hvordan skal jeg gøre det der? Op. Nej. Okay, hvad er lige galt med den deroppe? Der må have gået noget galt. Det ligner en eller anden sur smiley. En eller anden 2 øjne med overskæg. Push it. Time. Ej. Stop. Stadigvæk det der mærkelige noget. Nej, der kom noget. Der kom der noget der. Det kan ikke passe, jeg klarede den på 4 sekunder. Nå. Ny rekord! Nu skal man skrive det på skiltet. Yay! 0 kolon. Hvad der var mellemrum? 4. Det var i hvert fald sådan det stod. Yay! Nå. Nu er det vist også ved at blive nat. Jeg venter lige til det bliver nat. Kom nu, bliv nat. Bliv nat. Imens kan jeg lige gå ned og drikke det der for. Har jeg noget besvær? Nej, det er fredet lidt. Oh.
Nej, ned i vandet med det. Ja, jeg fik lidt uld. Nej, okay, kom. Jo, det kunne jeg faktisk godt. Jeg skal op i sengen og sove. Det var alt for den her gang. Vi ses!